Hej. I dag vil jeg fortælle jer lidt om muldvarpen. Jeg har taget et udstoppet eksemplar med, som I kan se her. Og kort frem. Og man kan se den meget spidse næse. Og hvis man zoomer lidt ind på fødderne, kan man se, at de faktisk er ret skarpe. En voksen muldvarp, den kan blive op til 15 cm lang. Muldvarpen, den findes i hele Danmark, eller det vil sige ikke på Bornholm, på Møn og på Samsø og andre mindre øer, der findes muldvarpen slet ikke. Muldvarpen, den har meget små øjne, som faktisk er gemt væk i pelsen, og øjnene skal den jo heller ikke rigtig bruge, når den nu bor under jorden, så derfor har den en meget forstærket lugtesans og følesans. Muldvarpen, den tilhører ligesom spidsmus og pindsvinet, tilhører den insektæderne. Der har været en folketro omkring muldvarpen. For mange år siden, der mente man, eller troen gik på i hvert fald, at når sådan, at man ville se spøgelser om dagen, så skulle man smøre sine øjenlåg med muldvarpeblod. Men det er jo bare en gammel overtro. Muldvarpen, den den graver sine gange under jorden, og der får den i løbet af sit liv gravet et helt gangsystem. En gang om året så parer muldvarperne sig, og der får man cirka et kuld på 4 muldvarpeunger. Det sker sådan først på sommeren, og når sådan at sommeren er ved at være slut, lige først på efterår, så forlader ungerne muldvarpereden og vandrer simpelthen ud, eller graver sig ud og laver sin helt egne gangsystem under jorden. Det var, hvad jeg havde at fortælle om muldvarpen.